Undskyld, vi bliver lige afbrudt af et opkald lige før. Hvad er det? Vi bliver lige afbrudt af det opkald, det er en fra min familie, jeg ikke har set. Jeg har faktisk aldrig nogensinde set ham. Jeg ved ikke engang, hvem det er, men han er fra min familie. Og vi skal lige mødes med ham nu. Han kan i hvert fald ikke låne nogen penge. Ja, vi går lige derover. Skal vi gå til det udkigstårn der? Abi, Antalya nın nüfusu 70'lerde ne kadardı? Abi, bilmiyorum. Bilmiyorum ya. Nå, men Antalya, det var en lille fiskerflække i slutningen af 60'erne, starten af 70'erne. Abi, Antalya'nın nüfusu 60'larda, 70'lerde ne kadar bu? Vallahi bilmiyorum ki. Dünyada yok mu? Ha? Dünyada yok mu yani? Ja, det er en lækker by. Antalya, den er hverken for stor og heller ikke for lille. Der bor alligevel 1,7 millioner, men altså byområdet, det svarer til Aarhus. Fra Marselsborg, eller Moesgaard. Fra Moesgaard Strand til Skødstrup efter skæring. Og der bor kun 300.000 i Aarhus Kommune. 312.000 eller sådan noget. Og her der, i den her by her, der bor der 1,7 millioner. Det var svensker. Hej, vi stemmer os. Ja, det er en smuk by også. Lækre bjerge og en times kørsel herfra, så kan vi stå på ski her. Måske allerede fra december måned, ikke? Hvis det sneer. En time fra Antalya, så kan du stå på ski. Og en time senere, så kan du bade ved Middelhavet midt om vinteren. Stadigvæk 16-18 grader. Hallo. Hej, det er Islamium. Hej, det er Islamium. Yes, Rune Altersø. Den der, det er den, nok den mest berømte strand i Antalya.